bukserne. Ej, de larmer. Ja, de larmer de ikke meget. Jeg tænkte nok. Jeg hedder Dayani, og jeg har lavet nummeret Blink Twice. Blink Twice er til alle dem, der ikke danser. Personligt så er det at danse ligesom en af mine yndlingsmåder at udtrykke mig på. Man kan godt glemme nogle gange, at det ikke er alle, der kan det. Da den kommer ud, så får jeg en besked fra min mor. Hun er sådan en mega dejlig sang, skat. Og fedt med den lille reference til Iran. Blink smiley. Lige nu er der jo en revolution i gang i Iran mod det præstestyre, som regerer lige nu, og som blandt andet synes, at det er forbudt at danse i offentligheden. Og min mor er halv iraner. Det er ligesom det, der fylder meget i vores familie lige nu. Den kom pludselig til at få en ny betydning. Det er et privilegie at kunne danse, og det er ikke alle, der kan det. Og det kan man godt tage for givet nogle gange. Blink twice if you feel me. Cause I gotta know if you're somewhere inside. We could be dancing but all in our minds. Give me a sign. Mig og dem, jeg skriver med, vi begyndte ligesom at få singler i radioen, og der kom noget opmærksomhed på os. Når det begynder at køre med pladeselskaber og alle sådan nogle ting, at der er også bare mange mennesker, man gerne vil gøre glade. Vi gik bare meget op i, sådan, hvordan vores musik vil blive modtaget, og du ved, det der med, hvilken sang har sådan hitpotentiale. Blink Twice var på en eller anden måde en ny form for single. Det er helt klart en af de sange, som er ligesom mere eksperimenterende end de andre sange, jeg har udgivet før. Vi var sådan, fuck det, så kan det godt være, at det måske ikke lige passer ind i hitskabelonen. Men det er en fed sang. Men så blev den til tre, så hun går lige. Twice if you hear me. Det, at vi ligesom havde lagt det lidt fra os, den der tanke om, at det sådan skulle have single potentiale, gjorde det også på en måde bare lidt nemmere at skrive, faktisk. Det var en fed åbenbaring at ligesom finde ud af, at det, som folk tænker om en, det er ikke det, det handler om. Det vigtigste er ligesom at have fokus på, hvordan man selv har det. Og sørge for at sende det budskab ud, du gerne vil have ud med det. Distancing is a privilege. Don't take it for granted. You took it for granted. Det er virkelig hej. Og det er virkelig sådan, det havde jeg ikke lige tænkt på, da jeg købte de her bukser, men så gør man lige sådan her. Og alle er bare sådan der, hold da op.